tale om Ludvig Holberg og hans tredje levnedsbrev, der er skrevet i 1740'erne. Holberg han er kendt som en af Danmarks største og første store oplysningsforfattere. Og i det her levnede, der reflekterer han ligesom over sit liv, sine værdier og blandt andet over kvinders plads i samfundet. Så vi spørger så i dag, hvordan så Holberg egentlig på kvinder og deres rettigheder, og hvordan hænger det sammen med kønsdebatter, vi har i dag i 2025. Med mig i studiet i dag har jeg en historiker, en litteraturunderviser og en kønsforsker. Og lad os begynde med dig, Camilla. Du underviser i litteratur, og hvad er det egentlig Holberg han skriver om i det her tredje levnedsbrev? Tak, Gustav. Holberg er helt central i dansk litteratur, fordi han både er oplysningsmand, komediemand og samfundskritiker. I det tredje levnedsbrev forsvarer han faktisk kvinderne, og det er ret nyt for 1740'erne. Han skriver for eksempel, at jeg har betonet mig, at de fleste af de fejl, der kaldes typisk kvindelige, ikke hedører fra naturen, men fra oplæring. Og det er et vildt moderne udsagn. Han siger altså, at forskellen mellem mænd og kvinder ikke skyldes naturen, men opdragelsen. Og det minder om den tanke, vi har i dag, at kønsroller ikke er medfødte, men skabt af samfundet. Og så mener han altså også, at kvinder burde deltage i samfundslivet, fordi, som han selv skriver, har begævelse til at styre både private og offentlige sager. Og han siger endda, jeg smiger mig ikke for kvindesynet, men jeg måler begge køn med samme målestok. Han var altså kritisk over for mændenes magt og privilegier, og han insisterede på, at han skulle bedømme mennesker ud fra evner og ikke køn. Det er virkelig nyt i den her tid, hvor kvinder slet ikke havde nogen rettigheder. Han skriver faktisk, at kvinder ikke vil have de samme egenskaber som mænd, hvis de bare fik den samme opdragelse. Og det var ret forud for sin tid. Men Jakob Witved, hvordan hang det egentlig sammen med den tid, Holberg han ligesom levede i? Var samfundet overhovedet klar til de her tanker? Ja, tak Gustav. Og ja, oplysningstiden, det var ligesom den her periode i 1700-tallet, der var præget meget af tro på fornuft, videnskab og individuel frihed. Det var her, at mennesket tro på de gamle systemer, den ligesom dalede, og man begyndte at blive mere og mere kritisk over for kirken og kongemagten og de mange gamle traditioner. I perioden der blev litteraturen en meget stor formidler af de her ting, hvor der ofte blev skrevet om samfundskritik og generelt tekster, der på en måde ligesom skulle oplyse befolkningen. Fuldstændig ligesom vi indirekte kan tyde på Holberg, for som Camilla også siger, så skriver han det her med, at han måler mænd og kvinder i samme målestok. Hvilket altså taler for, at han i den grad afvigede fra normen i samfundet dengang, fordi han ligesom turde påpege den her tydelige forskelsbehandling, der var på de to køn. Spændende. Men William Risberg, hvis vi kigger på udviklingen siden Holbergs tid, hvordan er den så sket? Siden Ludvig Holbergs tid i 1700-tallet har kønsrollerne de har ændret sig rigtig meget. Og i Holbergs tid havde kvinderne ikke rigtig nogen politiske rettigheder. Og så i 1800-tallet, der begyndte kampen for ligestilling, og kvinderne de fik adgang til uddannelse. Og i 1915 fik de stemmeret i Danmark. Så lidt senere hen i 1970'erne, der tog kvindebevægelsens fart med krav om ligeløn, fri abort og retten til at bestemme over sit eget liv. Og så fra 1990'erne og frem blev ligestilling sat mere i fokus. LGBTQ+ rettigheder blev anerkendt, og køn blev set som mere end bare mænd og kvinder. Og så i dag i 2025, der er der så større åbenhed om kønsidentitet, men der er også mange nye udfordringer, som ulige løn, digital sexisme og debatter om transpersoners rettigheder. Det viser også, at kampen ikke helt er slut endnu. Yes. Ja, men bare lige til at tilføje til det, William siger. William, tror du, at hvis Holberg han levede i dag, tror du så, han vil mene, at kampen for ligestilling ligesom er overstået? Eller tror du ikke, han stadig vil synes, der er områder, hvor mænd og kvinder de ligesom ikke bliver behandlet lige? Jeg tror ikke, Holberg han vil mene, at kampen for ligestilling er slut. Vi er nået langt, men der er stadig tydelige problemer som ulige løn, digital sexisme og de mange debatter om kønsidentitet og transpersoners rettigheder. Og det viser, at der stadig findes ulighed, bare i nye former. Holberg var jo optaget af menneskers normer og adfærd, så jeg tror, han vil have brugt sin skarpe pen på at pege
på de uretfærdigheder, vi stadig kæmper med i dag. Interessant pointe, William. Holberg skrev jo for at udfordre samfundet. Synes du, at vi stadig bruger litteratur på den måde i dag, eller er det noget, der mest sker på sociale medier? Jamen, det er et godt spørgsmål. I Holbergs tid så brugte man teater og satire til at skabe debat, men i dag så foregår det mest på sociale medier. Der er stadig kunstnere og forfattere, som udfordrer vores syn på køn, men debatten går hurtigere og er mere opdelt. Så der er flere stemmer, men også mere uenighed. Ja, og så kan man jo sige, at selvom vi ligesom er kommet langt, så gentager historien så lidt. Altså hver gang der sker nogle forandringer i synet på køn og ligestilling, så opstår der også nogle modreaktioner. Ligesom vi så i 1970'erne med kvindebevægelsen, og det man ser igen i nogle debatter om kønsidentitet. Præcis. Holberg vil sikkert have elsket at deltage i debatten i dag, bare på sin egen satiriske måde. Ja, så vi kan altså konkludere, at vi måske er kommet langt siden Holbergs tid, men spørgsmålet altså stadig er, om vi nogensinde når helt i mål med ligestillingen, eller om den altid ligesom vil være på tale i debatten. Vi når ikke mere for i dag. Tak til alle tre for at deltage, og tak fordi I så med derude.